lavet et banner i protest mod moderne fodbold. Hvorfor er du imod moderne fodbold? Ja, fordi at fansen bliver glemt i processen. Altså, billetpriserne stiger, og det ender med, at der slet ikke er nogen fans på stadion, fordi de ikke har råd til at komme. Det er simpelthen ikke godt nok. Altså, magt og penge har overtaget den sporten fodbold. Det er ikke noget med, glæde at gøre mere. Passion, det er noget at gøre med penge. Det er forfærdeligt. Hvorfor er du for moderne fodbold? Ja, det er jo sådan set et meget godt spørgsmål. Man kan sige, hvad er penge? Penge er lige med udvikling. Udvikling er lige med penge. Jo flere penge kommer ind i sporten, jo mere udvikler sporten sig. Ja, det er sådan set det. Altså, fodbold det er jo ikke længere end bare en sport. Det er en forretning. Ikke? Det er en underholdningsbranche. Vi spiller en sen mand aften over i Jylland. Vi skal tage tidligt fri fra job. Og vi kommer sent hjem. Vi skal også bare arbejde næste dag. Altså, så længe tv-kanalerne bare kommer op med nogle penge, så bestemmer de, hvornår kampen bliver spillet. Jeg brækker mig. Føj! Hvordan har du det med, at fans føler sig tilsidesat af den moderne fodbold? Jeg forstår sådan set ikke, hvorfor de føler sig tilsidesat. Hvis de virkelig er fans, så må de jo altså støtte op med deres hold, koste hvad det vil. Om så de må leve med udviklingen. Det er en uundgåelig udvikling, altså. Og man kan også se, at den kommercielle udvikling for fodbold har gjort noget virkelig positivt for Danmarks internationale fodbold. For eksempel FCK, der gør det rigtig godt ude i Europa. Eller gjorde det rigtig godt. Eller de spillede Europa, så Synes du, at der er noget positivt ved moderne fodbold? Ja, det er jo fint, der kommer penge ind til sporten. Men pengene skal bare prioriteres anderledes. Altså, fansene bliver gemt i processen. Altså, det er jo godt, at investere dem i, så det bliver bedre miljø for fansene. Altså.